Ham der ikke. Ja, jeg prøver at komme... Jeg dør nu. Kan du komme ned og hjælpe? Skynd dig. Jeg dør. Fix dit lort. Please. Dø. Dør du? Jeg skynder mig. Der er en bag dig, Sisse. Ham der, han har ikke særlig meget liv. Jeg har dem i hvert fald på kort. Nå, det er Kim, der fik et boost. Der. Ham der, han skal også dø. Løb, Kim. Løb. Seriøst, jeg blev nødt til at gap for det der. Det var da fandme klart. Jeg tænker, vi slutter den her. Han døde. Nu Kaffe tager efter dig. Ind. Boost. Boost dig ind. Og rip.